Skal vi gøre det her? Ja, gerne. Okay. Skal jeg tage den af? 500% styr. Men jeg tænkte på, om du sådan kunne fortælle, hvad er det, hele historien, hvordan den startede i går, og med egne ord? Altså, jeg har ofte inviteret gæster med på D'Angleterre, for det synes jeg er et sjovt sted at være. Og i går havde jeg en gæst, som er rektor på Lemvig Gymnasium, og en klog mand. Og han udgiver bøger, som han siger til eleverne, hvad vi vil gerne have noget om Thyre Larsen, så laver han en bog om Thyre Larsen. Og så står der, udgivet af gymnasiet. Så han er bare en bogtrykker, der gør det. Så står der gymnasiet, det er eleverne med. Så ham havde du inviteret på D'Angleterre i går? Og han var med mig og se to film. Og han var lykkelig. Og så sagde han, så meget jeg ikke oplevet på to. Du var det bedste gode, for så hørte vi Benny Andersen og The Dodos and The Dodos. Og de spillede, og hun sang Benny Andersens Svanteviser og sagde, nu er jeg jo ikke en mand som Svante. Så jeg synger, Benny er gået i bad, men jeg spiser ostemad. Nu kommer Benny ind med fugtig hud, i stedet for at vente om. Ja. Og så sagde jeg, nu skal du med på D'Angleterre. Og der har de en særlig ret, som hedder på dansk presset and, på fransk canard pres. Jeg har fået den i Paris. Jeg har kun den der maskine i Paris og der. Så trykker han, og så kommer alle safterne ud ned i sovsen, så det bliver en bedre sovs. Og så sidder vi og spiser. Og så sidder jeg og snakker, sådan vil jeg snakke med dig nu. Men jeg havde fået noget at drikke, unægteligt, og jeg er ellers på Antabus. Jeg tager Antabus hver dag, jeg sprang over i går, fordi jeg skulle være sammen med ham. Så jeg fik noget at drikke, og så bliver jeg endnu mere forrygt. Så jeg indrømmer, jeg sad og fortalte ham nogle vilde, han grinede. Så kom hun og sagde, du har forstyrret det, der er ikke andre end det problem der. Nå, jamen det er da ked af, skal jeg betale deres? Nej, jeg vil, nej, vi er da moros, vi har da ikke haft det sjovt. De sagde, det var sjovt. De sagde, jeg hedsenerer dem. Nå. Så sagde hun, nu forlader du stedet. Så siger jeg, ja, men hvorfor skal jeg gøre det? Fordi jeg siger det. Så siger jeg, jamen, så må jeg jo gå, men jeg vil betale. Nej, jeg vil betale først. Jeg forlader ikke en regning. Jeg har aldrig gået for en regning. Og så sagde jeg, 500 kroner drikkepenge. Så sagde jeg, hallo, vi tager ikke imod bestikkelse. Så sagde jeg, jeg kalder det drikkepenge. Nå, det tager vi ikke imod. Nå, godt. Så sagde hun, betjenten kommer nu. Så kom der 4 betjente. Og så gav de mig håndjern på, og han fik også håndjern på. For han blev ved at sige, jeg kan bevide, ja, du skal ikke blande dig noget. Jo, så fik jeg taget med ud. Og så satte de sig på hver af os. Jeg egentlig sidder så på min ryg. Jeg lå med håndjern på. Det gør ikke ondt, men det er sådan klar. Men jeg lå med håndjern på, og han satte sig på ryggen. Og så sagde jeg, ved du hvad? Hvad hedder du? Han sagde, Johannes til mig. Ja, det er også, og det kan jeg bedst lide. Det må du også sige. Du kan ikke sige Møllehave. Men så sagde jeg, nu er jeg, du siger Johannes, hvad hedder du? Jeg hedder Torben. Hvad nu? Nå, Torben. Ved du hvad? Det er i orden, du sidder på min ryg. Men du må eddermame ikke lægge dit næ på mine briller. Fordi det er ikke nogen, jeg har købt håndkøb. Det gør jeg tit. Læsebriller. De her, de har lavet en optiker, og jeg har givet 3.000 for dem. Og han har knæet her, så siger, det gør du bare ikke. Det skal du ikke blande dig. Så skal han mig ikke noget, der gør ondt. Han sagde, det skal du ikke blande dig. Det er mine briller, og det vil jeg ikke have. Det gjorde han så, jeg flyttede af benet. Så kommer ind til detentionen. Du skal sove det ene, siger de. Og så siger de, så skal du give bæltet af. Det er noget, man kan hænge sig i bæltet. Ikke? Det forstår jeg godt, men så skal du have din ring af. Hvorfor skal jeg have min ring af? Det skal du bare. Det siger vi. Ja, jamen, det må jeg, jamen, jeg kan ikke få den af. Det tager som et godt signal. For hende, der har givet mig den, har selv lavet den. Hun er sølvsmed. Så det er ikke noget imod. Men så må jeg give mig en sæbe, så sæbede de mig ind, så fik jeg nære, så gav den. Så tog de alt, hvad jeg havde i lommerne, alt ud. Spiteringer, hvad der nu ligger i lommer, og min, selvfølgelig min tegnebog. Og så talte de penge i min tegnebog. Og så kom jeg ind, og så lå jeg der. Og jeg ikke det mindste sur. Som sagt, jeg tog det som en oplevelse, som jeg aldrig har været. Så bankede den først på døren og sagde, Johannes, det er ikke noget personligt, vel? Nej, hvorfor skulle jeg tro det? Vi skal rykke ud. Det ved jeg da godt, det er jeres arbejde. Jeg har lige ringet med min kone, hun sagde, det har da ikke gjort mod Johannes. Jo, jamen jeg elsker hans bøger. Det sagde han til mig. Det var betjentens kone, der sagde det. Gerne få en nej, vi tager ikke mod bestikkelse. Nå, men jeg kan sende jer en bog, hvis vi har det. Hvad tid var det, I kom ind i detentionen? Den har været 11:30, da vi blev hentet. Okay. Ja. Og så tror jeg, den var 13:30. Sådan noget. Men hvordan var det at ligge derude på gaden med håndjern på? Lidt ubehageligt, men så var det heller ikke værre. Altså, jeg kunne også have været med i en film, og det virkede lidt... Det virkede surrealistisk, altså. Det virker også en lidt voldsomt, måske, at ligge jer ned på jorden. Ja, men det gjorde de også. Men jeg skubbede også ind i bilen. Det er ikke noget med, man går ind. Det er skubbet ind. Det gør ikke noget. Jeg har ikke noget imod det. Jeg har ikke lidt overlast på nogen måde. Så det er ikke sådan, at du er sur på betjenten? Overhovedet ikke. Men jeg tænkte, hvad vil det gøre ved mig, hvis jeg var mistænkt for i en sædelighedssag, så er det nok gået hårdt til værk, så det er jo ikke. Men der var også noget med, at du, at servitrisen havde sagt noget med, at der havde været dødstrusler. Ja, hun sagde, at jeg troede hende på livet. Og det sagde politiet, vil du skrive om, så jeg siger nej. Og den anden, han sagde, nej, Johannes tror ikke nogen på livet. Vil du skrive under på, at du råber ja, og jeg er ude i en bog, det hedder, det må du endelig få med. Hellere forrygt end forgæves, for jeg er forrygt. Men jeg vil nyde, at de siger, at han levede forrygt, det må de gerne, men jeg vil sige, at han levede forgæves. Det håber jeg da ikke. Nej. Det er det hele. For bare du får det med, ja. Så er det jo på bogen. Så sagde min datter,
det er for meget at gøre ud af reklame for bogen. Jamen, jeg har ikke gjort det af den grund, men du må jo gerne skrive bogen. Men din ven kan jo så bevidne, at du ikke troede hende på livet. Det kan han. Det kan jo også gæsterne bagved. Ja. Der er ikke fremsat nogen trusler. Nej. Jeg sagde, jeg går der ikke frivilligt. Hvor mange gæster var det? Så sagde jeg, vil betale, før jeg går. Hvor mange gæster var det, der drejede sig, det drejede sig om, som skulle have været... Et bord. De har nok været seks ved bord. Og var du meget højrystet? Bestemt. Det er også nu. Det er principielt. Men nu siger du selv, at du er på Ansa-bus normalt, men havde så drukket. Var du sådan meget fuld, eller...? Meget vil jeg ikke sige. Nej. Jeg kunne gå. Jeg har ingen problemer. Heller ikke da jeg vågnede i morges, så vågnede jeg, som jeg altid vågner klokken 5 i morges. Ja. Og det var så bare i fængslet i stedet for? Nej. Der, jeg var jo kommet hjem. De førte mig pænt ud til en taxa. Hvor lang tid var I i fængsel så? Det har været en times tid eller sådan noget. Ja. Men hvad er konsekvensen nu? Altså, du må ikke komme på Dangletær de næste to år, og hvad mere? De får også en bøde, hvis de lukker mig ind. Okay. Det går virkelig vej. Hvem afgjorde det? Det gjorde politiet. Okay. Der var ingen dommer. Jeg sagde, at jeg skal føres for en dommer. Det er godt med dig. Men jeg har jo også en sagfører, men det blandede jeg ikke ind. Det kunne jeg gøre, men det gjorde jeg ikke. Men ved du om Danglet? Hvem er det? Du har hørt om i nat. Du går næste i Ekstrabladet i morgen. Jeg var i fængsel i nat. Kan du høre mig? Nå. Det er det forkert. Hallo? Det er Rune. Jeg skal overholde foredrag i Kolding, og så i Esbjerg. Ja. Så det vil sige en time, men du må da have været lidt træt i morges? Så, Overhovedet ikke. Min søn var meget vred på mig. Ja. Sådan noget gør du bare ikke. Jeg sagde, du er ikke min far. Vi bor sammen på 4. år. Ja. Men jeg bebrejder ikke ham. Mener du selv har nogen skyld i, hvad der skete? I dag kom han hjem. Han kan også godt lide lidt. Han tager også antibut, jo, men han kan også springe det over. Så kom han hjem og sagde, er der noget nyt? Så sagde han, jeg har ikke nyt noget. Så sagde jeg, det er da nyt. Men mener du selv har nogen del i alt det, der skete? Har du bestemt da. Bestemt da. Men jeg synes ikke, altså, hvis jeg havde vidst det, havde jeg måske dæmpet mig lidt, men vi havde godt. Vi havde en prægfuld dag, og der alt var jo oplevet. Har du så fået bedre forståelse for de indsatte i det fængsel, du arbejdede i 4 år? Unægteligt. Det er Johannes. Hvordan holder man? Det er sådan der. Det er Johannes. Ja, det forstår jeg. Og hørte du om i nat? Jeg har siddet i fængsel i nat, kun i detentionen, fordi jeg sad på Dagnetær med en rektor. Nåede du at møde ham? Han er rektor for Lemvig Gymnasium.